Goddag. I dag har jeg modtaget den her bakke her, som vi skal åbne op. Det er fra en privatperson, ikke fra nogen forandre eller sådan noget der. Så lad os dykke ned i det. Det er en pakke, som jeg... Der kom lidt uforventet. Uforventet, det er jo ikke noget, det hedder. Det er sådan en handel, jeg så, og nu kunne jeg ikke lade være med at købe. Sikker på, at det ikke har været der i morgen. Jeg glæder mig som et lille barn til det. Bobleplads. Som jeg ikke kan få til at springe. Nej, nej. Det giver måske lidt, hvad noget hedder, der er lidt, måske lidt åbenlyst, hvad det er. Det var det. Godt så. Hvad starter med den her? Man må sige, velindpakket. Det er jo sødt. Her har vi den. En lille nydelig pistol. Så. Og det her, det må jo så være magasinet. Gå væk! Magasinet er nødt, min fejl. Det må jeg sige, ham der har sendt den her, han har været grundig. Så. Kom nu. Så, så er den der. Så er bare noget gas på. Det var der. Vi til den magasin, jeg løser. Hvad ser vi der? Godt så. Det her er en unboxing af den her KWA Humorex, hvad man nu end vil kalde den, USP pistol. Der er noget kaldt en pose kugler, to halve semi fyldte flaske gas og et hylster. En meget stram hylster, men et hylster never been this. Det her kommer til at blive mit nyeste sidevåben. Og også grunden til, at jeg vil have fat i det her, det er fordi, at min highcapper, som jeg havde i sidste den loadout video, jeg lavede før, den er desværre udgået. Den har tjent sin værnepligt. Den er død. Ikke værd at redde. Ikke værd, hvad jeg vil give at redde. Jeg fik, som sagt, den her til en utrolig, utrolig billig pris. Det var simpelthen det. I kan godt forvente, at der kommer en skydeanmeldelse på den her. En gang i fremtiden, jeg ved ikke helt hvornår. Jeg er lidt tidspresset på grund af arbejde og skole osv. Så vær tålmodig, men det skal nok komme. Og der kommer også en anmeldelse af min JBL. Flip 4 højttaler en gang snart. Jeg har optaget en smule til det. Så det var den her unboxing. Jeg skal nok finde en video og lægge op et eller andet tilfældigt næste gang. Så hej.